det er godt, Cecilie. Prøv lige at høre. Kom med. Ja. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm home. Hej alle sammen. Hej. Det er nytårsaften, så vi vil lave en Follow Me Around. Og hvad er det, jeg lavede? Ja, fordi at vi er sammen. Så. Og vi er lige kommet. Så ja. Lær. Okay, nu skal I se, hvorhen der er, vi sidder og spiser. Eller må vi lige have spist. Ja. Last big quiz. Get the Så Emilie. Okay, men det her er også børn, vi sidder og spiser i vores stue. Ja. Der er fest. Ej, den her der er jo. Okay. Hej. Vi har lige spist forret. Og det var carpaccio. Ja, Carpaccio. Ja, og det smagte meget godt. Ja. Så det næste er hovedretten, som vi vil skal Ja, det er have et eller andet kød eller sådan noget. Ja. Så. Og dessert. Det Pandekager. Og det filmer vi lige, så Ja. alle tager et billede af. Men det var lidt for sent med at filme forretten, og hovedretten, den har vi ikke tænkt os at filme. Nej. Men desserten skal vi nok filme. Yes. Så vi ses efter, vi har spist hovedretten. Hej igen. Nu har vi lige spist hovedret, og vi fik sådan noget kød og grøntsager og sovs. Ja. Yes, og lige nu, der redigerer vi egentlig bare på den her video, Til jer. som tager faktisk ret lang tid. Ja, og det er mega nederen, fordi vi havde rigtig ville filme på det her, men det kunne så ikke rigtig virke. Vi havde filmet velkomstvideoen i starten, men så da vi havde gjort det, ville begynde at redigere på den, så fandt vi ud af, at den ikke kunne gøre det. Ja, vi har også taget en masse billeder af det og sådan, men det var sådan lidt nederen. Så ja. Vi ses. Ja. Der er disco, der er party. Hej. Lige nu venter vi bare på, at vi skal have dessert, og vi sidder bare og keder os. Og prøv lige at se, det er hendes hund. Den er bare se den så godt, fordi den er sort. De lille sorte hund. Ja, den er mega hund. Og den sover. Ninja. Ja, og det larmer nok meget. Og der er disco. Ja. Disco party. Ude i vores køkken. Ja. Med en masse amerikanere. Ja. Som vi tit ser lige derude. Det er mega hyggeligt. Vi ryger. Ja. Undskyld. Ej. Det er ikke godt. Nå. Men det er egentlig, hvad vi laver lige nu. YOLO. Det lys hen med dig er meget bedre end hen med mig. Ja. Det er jeg i spotlight. Why'd you do that, huh? Ej, der er en eller anden, der tisset på gulvet. Eller der er sådan noget. Nej, det var noget Nutella, jeg engang spildte. Og så var det ret svært at få. Nå, der er også noget hvidt, at du har mange pletter. Ja, det er sådan en det historie, det er minder. når min lille søster kommer herind. Nå, Så, ja, nej, det er for sjovt. Ja. Så, det var et langt klip det her. Ja, vi klipper nok i det. Du. Ej. Okay, vi skal hen og have dessert nu. Så. Nu går vi. Hej, vi er lige ude og gå en tur. Ja, og hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det bare en masse fyrværkeri. Og ja, det er ret mørkt, men vi filmer lige, eller lyser lige med den her. Så vi ses på turen. Ja.
Lige nu der leger vi gemmeleje med min lillesøster, og vi gemmer os ud i en bil i deres garage. Yes, sir. Så Og vi det har venter vi- egentlig bare på, at hun Det har vi åbner gjort den. sådan rimelig mange gange efterhånden. Ja. Men det sjove er, at hun aldrig nogensinde tør at gå herud. Eller hun går herud 4 gange. Jeg tror ikke engang hun kommer. Nej. Nu tænker jeg bare, nej, det gider hun ikke. Hendes problem. Ej, puh. Men vi skal også til at gå ind for den her 10-12. Så vi skal tør hoppe ned af stolen og... Nå, men lad os da bare smutte så. Okay, nu er klokken 12. 2014 godt nytår! Ja, og vi skal ud og føre kruddag med vores fædre og alle Venner og sådan noget. venner og gæster, ja. Så vi ses. Ja. Det er vores fyrværkeri! This is okay. Og så er det slut. Så kører vi! Så kører vi! Oh! There's no way to say this song's about someone else. Every time you're not in my arms, I start to lose myself. Someone please pass me my shades. Don't let them see me down. You have taken over my days, so tonight I'm going out. Yet I'm feeling like there is no better place than right by your side. I had a little taste and I only spoiled the party anyway. Cause all the girls are looking fine, but you're the only one on my mind. La-di-dee-la-la-da-doo-da.